skjult hos Dovista og Vips er Ribo her. Et nyt system at sælge til glæde og besvær. Du knirker og knager og lukkes med et knald. Og før end du får set dig om, har vi sat dig til salg. Og danske tømrermester, de skal se det klare lys. Her kommer Velfart med sit nye gys. Parcelhus er din drøm. Med lave energital, der vil du spare strøm. Til vinduesudskiftning, der er du lige sagen. Ud med de umbra-grønne, der har 40 år på banen. Og klager og problemer i alvor og i leg. Dem sender vi til service, du og jeg.